Okay, hej alle sammen. Og i dag så skal I gætte en sang, som jeg spiller her på. Med de her to. Og jeg starter sådan, det er ikke hele sangen. Jeg starter heller ikke fra start. Men det starter der, som den hedder. Og jeg giver lige et hint. Det starter med Ø. Og ja, det er lidt efter sådan, jeg spiller der, hvor sangen, hvor de synger i sangen, som den hedder, og så også lidt mere, og så slutter jeg. Så jeg håber, I kan gætte det. 3, 2, 1.